Jeg er næsten ude i, at man ikke kan kalde det vin. Hej, jeg hedder Tobias. Jeg er vinanmelder for winefactor.dk, og så er jeg vinkonsulent her for Skovgård Vine. Og i dag der skal vi blindsmage billige rosévin. Roséerne ligger i prisniveauet 50-25 kroner, så i den billigere ende. Og så har vi en dyr med, der koster 5 gange så meget. Det vil være svært, tror jeg, fordi at der er grænser for, hvor kompleks rosé bliver. Det skal virkelig være betydeligt meget bedre. Mange tak. Meget, meget nydelig farve. Det er ikke noget, der banker op af glasset med mange forskellige noter. God friskhed, god syre, lille bitte smule bitterhed, som går ind og forstyrrer lidt, men som faktisk er okay, og som også vil gøre, at det her vil være en god madrosé. Det er den her stil af rosé, som jeg personligt godt kan lide, som har noget syre, som er let, som er frisk. Jeg synes, det er vellavet. Lad os sige 4 stjerner. Igen en nydelig farve, og der er vi jo mere over i det pinke. Altså det er decideret lyserødt, det her. Noget helt, helt andet. Den dufter af rosenvand, og næsten kunstig. Der er også nærmest sådan noget lidt modellervoks-agtigt. Den minder lidt om sådan nogle Zinfandel-roséer. Det er forfærdeligt. Alt, hvad jeg ikke kan lide ved rosé, er samlet i det her glas. Jeg er næsten ude i, at man ikke kan kalde det vin. Kunstig jordbær himbær, og så masser af hvidt danisco-sukker oveni. Det er noget vin, som jeg aldrig håber, at jeg kommer til at købe, eller at jeg får serveret. Så lad os give den en stjerne, og så sige, hold jer langt væk fra det, hvis I gerne vil have rigtig vin. Hvis I gerne vil have noget, der bare er sødt og smager af himbær-sirup og jordbær-sirup, hvilket også er helt fint, så køb det. Tak. Sådan medium kraftig i farven. En lille smule appelsinskal. Og så en lille smule sådan citrus, nærmest sådan blodappelsin-agtig. Det her, det er rigtig vin. Står sindssygt skarpt. Det er også en vin, der har noget syre, der har noget frugtsyre, som går ind og sætter noget modmand i gang og gør, at den vil være god til mad også. Det er sindssygt vellavet. Det er super, super flot. Jeg kunne drikke rigtig, rigtig meget af det her, kan jeg se for mig. Det er 4 eller 5 stjerner. Lad os give den 5 stjerner. Jeg håber da, at det er en af de billige. Det kunne også være den dyre. Det er sjovt at se de der forskellige farvenuancer, der alligevel er inden for rosé, ikke? Altså rosé er mange ting, så denne her er jo meget sart i farven. Meget klassisk. Hold tilbage på frugten, det er ikke særlig frugtrig. Dufter ikke særlig meget. Og smager heller ikke særlig meget. Det bliver sgu lige kedeligt nok. Det her kunne godt være en dyr sydfransk rosé, fordi der er nogle producenter i Sydfrankrig, som tager for meget for deres vin. Teknisk set er den egentlig okay vellavet. Det er bare ikke et særlig spændende produkt. 3 små stjerner. Det er sådan et middelprodukt. Lys, orange note. Hold kæft, det dufter godt. Det virker som om næsten der er noget fad. Rige smørnote også. Det er næsten lige være for meget. Men jeg synes, den holder balancen stadigvæk. Her der er virkelig noget power, noget umf. Altså, det er 5 eller 6 stjerner, og jeg tror, vi ender på 6 stjerner. Jeg vil blive overrasket, hvis det her ikke var den dyre at line up i dag. Og det her, det er så 5 stjernet. 35 little Jesus Christ. Pink and juicy. Jeg vil aldrig købe den her glas. Hvorfor ikke? Fordi der står pink and juicy. Det er jo ikke Barbie-dukker, vi sælger her. Det er en kæmpe, kæmpe vinder, altså det her. Den rammer bare balancen super, super flot. Meget byde ind med, meget frugt. Men stadigvæk en fin balance i det. Det bliver ikke for sødt. Det bliver ikke kunstigt. Det er sgu meget godt klaret. Pink and juicy. Det er helt fjollet.